tidligere på RC. Min far er jo stadigvæk fuld, ikke? Så han skal selvfølgelig danse Niklas' ansigt, når min far han danser. Priceless! Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lord Dupuis, bringer en ny episode af kendte YouTubers, showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. I dag der har vi Mia Sofie i studiet, som skal lære mig at gå i split. Her der er der et eksempel på, hvor vi skal nå hen i dag. Og her der er der et eksempel på, hvor jeg er lige nu. Det er jo sygt, at du kan gå i split, Mia. Jeg er dog bare altid bange for, at benet vil sprække under dig. Og så er der bare mens blod ud over det hele, som end ikke ben kan redde. Jeg hører forresten rygter om, at Mia hun vil gerne kunne sprede sin ben mere, så hun er nemmere at penetrere under sex. Jeg har altid synes, at alting skal gå stærkt. Førhen, da du ikke kunne strække din ben så meget, Mia, og mænd ikke rigtig ville have dig, var der så andre måder at tilfredsstille dine sexlyster på? Måske over nettet? Jeg har bare sådan fundet nogle masse små 10-årige børn. Videoklip på nettet af 10-årige børn? Fuck, du er nasty! Der må være noget om det, siden de kan finde ud af det, ikke også? Hvad snakker vi lige om lige nu? Og hvor penetrerer dig? Så de der 10-årige børn var også hjemme ved dig. Ej, nu stopper du kraftedme. Men til at starte med, der skal man sætte sig ned. Men sætte sig ned? Det er sgu da noget af det nemmeste i verden. Åh, shit! Nu skal vi allerede have et ben op i en lige strækning. Det er sgu da nemt, det her. Herefter, der skal man åbenbart også se sød ud med kæledyr. Kom så, Alfonso. Ja, kom så. Kom så, min lille fnulla mulla nulla guy. Hey, sig hej til min abe. Og vi skal også lære dem at lave tricks. Se, Alfonso, se. Det er din bedste ven. Skynd dig, red ham. Han ligger døende lige derovre. Kom så. Ja, se, han ligger lige derovre. Hallo? Alfonso? Så hent ham dog for helvede. Okay, tilbage til en lidt mere seriøs del. Her, der skal vi røre vores udstrækte fod. Fat med begge hænder herude til at skrive søde sådan her i 30 sekunder. Åh, 30 sekunder? Hvad så det næste, Mia? Skal jeg have fat i dilleren? Jamen, altså det kan jeg sagtens lave en video på, men så skulle den have været på RedTube for helvede. Ved det næste trin, der vil Mia gerne have, at vi har begge ben vendt ind mod kroppen. Jeg er bange for, at jeg står den største prut lige om lidt. Efter alle disse opvarmningsmetoder, der skulle vi gerne gå i split ligesom Mia. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I ikke gjorde, så husk endelig at vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Hvor I kan følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Fuck, hvor har jeg ømme min lår nu?